goddag. Jeg hedder Martin Bigum, og jeg er billedkunstner og forfatter. Kom indenfor i mit atelier, og så vil jeg fortælle om min og Peter Hansens udstilling, Det Maleriske Nu. Det her det er et atelier. Jeg står her dagligt fra sådan noget som 9 til 17, og det er der, jeg maler mine billeder. De tager 3 til 4 til 5 uger at male, og det er ikke bare en leg, det er hårdt arbejde, men det er det hele værd, fordi hvis man bliver ved og er vedholdende og har sin yderste opmærksomhed og koncentration skærpet, så kan man lige pludselig stå med et kunstværk i favnen. Det han og jeg har til fælles, Peter Hansen, Fynbo-maleren, det er en interesse for det maleriske nu. Og jeg vidste med det samme, at udstillingen skulle hedde Det Maleriske Nu. Det maleriske nu som det sted inde i maleriet, hvor at man ved, at man har gang i faktisk at skildre det, man vil, men hvor at maleriet så ligesom selv overtager. Det, som er med Peter Hansen, det er, at han meget ofte i sine malerier let kunne skildre det, han kiggede på, men vælger et mellemleje, hvor han både maler meget løst og impulsivt og intuitivt, men samtidig også har en stor stramhed i kompositionen, men han har også sanseligheden helt intakt og vibrerende hele tiden. Nogle gange så sætter jeg mig ud i naturen, helt gammeldags, med stafeli, og så sætter jeg mig ned med min oliemaling og sikkertiv, darmalak, terpentin, hvad har vi, og så forsøger jeg at skildre det, som jeg ser på, og som har fanget min interesse. Hvis du ser det her maleri her, så har vi Hornbæk Strand, og vi har i det fjerne den disede kystlinje, og der er ligesom ramt den stemning, der var den solskins eftermiddag. Men lige pludselig så indtrådte det maleriske nu, at jeg havde lyst til at lave maleriet til noget andet også. Og det ses her på stammerne, hvor at vi ser de her prismer, som lige pludselig ulmer igennem og skaber et andet billede. Hvad sådan er det, der sker? Hvad er det nu, at vi er vidner til? Jeg tror, jeg vil vise et andet af mine små malerier, som er malet ude i naturen. Og det her, det er et andet fra Hornbæk, også Hornbæk Strand, 28. maj 2017. Og der så sådan derud, indtil det var, jeg tænkte, nej, der skal være mere på spil. Noget, jeg ikke helt ved, hvad er, og noget, som lige pludselig brænder igennem her over bag træerne på pynten. Og det er jo den opstigende sol, dens prisme. Og det har Peter Hansen også oplevet. Jeg oplevede det også der, at så er det, at man som maler fastfryser situationen på lærredet. Man siger, det her øjeblik, ud af milliarder øjeblik, jeg vælger at sige, det her øjeblik, det er det, jeg vil vise beskueren som en del af min kunst. Hvad med, hvis det er ens nære, som faktisk er motivet, og man tænker, det vil jeg rigtig, rigtig gerne fange ind. Det har Peter Hansen i hvert fald vist mange, mange gange, at han fanger sin døtre ind, sin hustru, nære venner. Og han gør det på en måde, som man faktisk tænker, der vil jeg egentlig gerne have siddet med ved bordet, eller have siddet på stolen ved siden af sengen. Altså Peter Hansen har malet sin hustru, der ligger og småsnakker med datteren i sengen. Den her tegning havde samme præmis. Det er en, jeg har tegnet til helt tilbage i år 2000 af min babydatter og min hustru, der ligger i sengen og sover lur på Hotel Dagmar i Ribe. Og på samme måde så har man også en fornemmelse af, at Peter Hansen fanger intimiteten med motivet ind, som han sidder og maler hans kone og datter, der ligger i sengen og snakker. Fornemmelsen af knitrende dyner, fornemmelsen af fortrolighed,
er absolut åbenhed, også fra hans side. Han har ikke tænkt, jeg er mand, det skildrer jeg ikke. Han har tænkt, jeg er kunstner, det her det siger mig noget, jeg bliver nødt til at skildre det. Det her ansigt på den her kvinde med badehætte, som taler til sin gode veninde her bagved, der har jeg også en intimitet med motivet. Men det her billede er så flippet ud, kan man sige, i noget helt andet. Det er noget andet, der ligesom sker her. Der har jeg brugt intimiteten ved at engang have set en dejlig kvinde sige noget en passant til en veninde, mens de svømmer, og så har jeg forvandlet det til et større prisme, og så med prikken over i'et, nemlig selve titlen Veninder. Hvad søren er det, der foregår under overfladen? En vinter eftermiddag har Peter Hansen sagt til sin kone og hendes veninde, er I ikke søde at gå med ned på Enghavevej? Jeg bliver simpelthen nødt til at male jer dernede. Hvad mener du da, Peter, har de sagt. Jamen, jeg er helt forelsket i Enghavevejs perspektiv. Jamen, så har de taget deres overtøj på og er gået ned på Enghavevej. Og mens at skumringslyset mere og mere laser, så har han stået der. Og så ligesom om han var en fotograf, der tog en meget lang optagelse, så har han haft sit lærred foran sig og har først skitseret Enghavevejs perspektiv, træerne, fortorvet, og så veninderne, der står der, og han går i gang med at male dem. Og så kommer der altså den her rejekælling forbi med en lille kurv fuld af øl. Han har simpelthen fanget et øjeblik, som er blevet fragtet hele vejen gennem årti efter årti op til os, og det fungerer stadig. Samme impulsivitet benyttede jeg mig også af ved at sige til min kone Pernille og min datter Miranda, kom lige med ned på Enghavevej. Jeg vil godt genskabe den maleriske situation, som Peter Hansen dengang lavede med to veninder. På med overtøjet derned, stillede dem op der, hvor at Peter Hansens to veninder nogenlunde stod, og så tog jeg billedet. Og tænk sig engang, da jeg står og kigger ind i objektivet, så kommer der gående en drag, som har været ude hele natten, og han smiler ind i kameraet, og bliver på en eller anden måde en moderne version af rejekællingen med hendes kurv med øllerne i. Og man kan sige, at jeg fastholdt nuet, og nuet er der altid med dets overraskelser, og også med den mulighed, at man kan fastholde det, i hvert fald i forestillingen.